Jeg slækker beviserne. Ja, super. Kan du ikke tage deres fucking ting, mand? Ej, shit. Kaffe. Oplok, bacon og æg. Han er pisserød, den skal vi have, hvor vi kommer fra. Må jeg hjælpe politiet så? Jeg magter ikke det her. Tager du 10? Hvad styrer du om? Det gør jeg så sandelig heller ikke, det er pisselokalet. Ja, det er virkelig så belastende det her. De fik de kraft, Altså. de fik Danny. Ja, det ved godt. Jo, men brug hjerteskrækker for fanden. Åh, jeg kan undskyld. Den virker herinde. Jeg håber, det er Danny, jeg får her. Jamen, det betyder Bob går over og kakker en anden over beviserne. Yep. Jeg kan bare ikke rejse mig op. Det kan ikke komme med os. Så kan jeg lige så godt annullere det her. Han skal bare tage ham med... Kom to biler. Det er de andre. Vi tager ikke politibetjenten. Hvor er ham, de så? Han har der mur. Okay, Jo, men det er de andre. De kom ned fra politistationen. Har en ekstra petrol, folkens. En ekstra petrol. Kom ind i bilen nu. Det har ikke det. Kom så, guys. I kører bare. Der er to andre biler. I kører bare. Det er mig, Allan. De kommer. Nej, bare kør. De kommer nu. Hvad? Hvorfor kører du min bil ned? Mener du det?
Rejse mig? Det må godt, du må også godt tænke, at jeg reparerer den lige for dig. Ja, Sådan der var en anden mærke, der bare knalde ind i mig. Ja, jeg står Han smadrede hele muren og det hele. Ja, den er repareret, den er... Jeg kakker. Jeg må køre min vej. Kan du sige andre højere? Det er rigtig flot. Super flot. Ved du, hvad der sker nu? Hvordan var med det nu? Hvad? Ja, vi gider ikke det her pis mere. Det er Altså, ikke engang folk, de blander sig i noget RP'en, de ikke skal. nej, nemlig. Jeg er blevet skudt, det ved jeg ikke, 3 gange nu. 3 gange inden for den sidste, ja, det ved jeg ikke, 10 minutter. Men har du våben? Nej, kan du ikke gå over til ASM? Eller har du noget i huset eller noget? Okay, ligger så langt væk, så. Og bruge et våben. Og køre over til ASM til at hæve af penge. Jeg er ligeglad, hvem jeg møder. Nogen dør. Jeg kører ned til Gunstone. Vi skal lige have noget brændstof på. Jeg var lige blevet revivet, ikke? Bliver skudt igen.